Kåre Sand er idémanden bag et hav af dokumentarprogrammer, blandt andet 48 timer, Singleliv og De Unge Mødre, som efterhånden er blevet en hel institution i dansk tv. Jeg startede egentlig som almindelig reporter, journalistisk reporter på Danmarks Radio, og kom så på tv senere hen på Nordisk Film. Og det var egentlig der med 48 timer, jeg begyndte at lave rigtig, rigtig mange reportageprogrammer. Lokalavisen.dk har mødt den 57-årige journalist, tv-vært og direktør i eget produktionsselskab, som gør en dyd ud af at beskrive de mennesker og miljøer, der normalt ikke bliver hørt. Blandt andet unge mødre. Der er mange, der kan genkende sig selv i mange af de scener og mange af de situationer og det, som pigerne egentlig går og kæmper med. Jeg synes jo, det ser herrens ud efter kæmpe stor vægttab. Nu hørte vi en af pigerne fortælle på et tidspunkt, at hun kunne ikke lige sige, at hun havde løst maveskin og sådan noget. Der er også nogen, der snakker om tatoveringer, og andre snakker om vægttab i øvrigt og børneopdragelse. Altså, der er mange af de der nære ting, som man ikke skal undervurdere, som piger i alderen 18-25 faktisk snakker rigtig, rigtig meget om, og som ikke, altså, de ikke rigtig har andre platformer at snakke om end i De Unge Mødre. Derfor tror jeg, der har en meget stor genkendelse. Jeg har jo altid holdt mig til reportagen. Reality er jo en anden genre, kan man sige. Det er jo, når man begynder at iscenesætte tingene. Og det synes jeg er ret vigtigt, at De Unge Mødre, det er stadigvæk den rigtige klassiske reportage. Det er ikke iscenesat. Og jeg tror måske også, det er derfor, at, altså det er i hvert fald det, mit hjerte banker for. Jeg tror, det er det, folk kan genkende. Det, som jeg står for, det er den rene reportage, og ikke den arrangerede virkelighed. Det værste, det er nok det der med, at jeg er så blød. Jeg kan godt mærke på mig selv, at jeg har været alt for ung. Hvordan er det at repræsentere sådan en genre, som at nogen bliver betegnet som trash-tv eller spildertid? Underlød er der også nogen, der synes. Jeg synes, det er sørgeligt, fordi programmerne viser rent faktisk en virkelighed, som hedder De Unge Mødres Verden. Og så må man vende, man ved det eller ej. Man kan også bare vælge at lukke øjnene og sige, at det eksisterer ikke. Og så kalde det underlydet. Det vi hører, det er, at der er to lejre. Der er nogen, der hader De Unge Mødre. De mener, at det er underholdning. Og så er der dem, der mener, at det er høj public service. Fordi det faktisk siger noget om det samfund, vi lever i dag. Jeg vælger at holde mig til den sidste gruppe der, for jeg synes faktisk, at det er ret relevant, det program. Og jeg tror stadigvæk, det har en eksistensberettigelse, så længe der er unge mødre i Danmark. Jeg havde faktisk lovet mig aldrig nogensinde at græde på tv. Ja, okay. Men det gjorde jeg så, og det var ikke noget, jeg selv, du ved, styrte den der. Ja. Det kom bare. Jeg reagerede, som jeg reagerede, og det, ja. Så var jeg sådan set ligeglad med, om der var kamera på. Men hvordan sikrer man sig, at de medvirkende i et program som for eksempel De Unge Mødre ikke føler sig udnyttet og udstillet? For det første briefer vi dem jo rigtig godt på det, de skal være med i, og fortæller dem, at nu skal vi over lave en historie om for eksempel en tvangsfjernelse, så ved de udmærket godt, det er det, det handler om. Og vi fortæller dem også, hvad der formentlig kommer med i programmet. Det vil sige, at vi sørger for at forberede dem så godt som overhovedet muligt, og hvis det er nogle af de sådan mere prekære sager, så får de også lov til at se programmet igennem og lige se, hvad det er, de egentlig var med i. Og det synes jeg egentlig er en meget god måde at forberede dem på noget, der måtte komme fra den øvrige presse efterfølgende. Men selvfølgelig kan vi aldrig forberede dem 100%, og der vil selvfølgelig stadigvæk være piger, som måske oplever, men hvorfor blev jeg vist på den måde? Altså, det har jeg slet ikke forudset. Men sådan er mediet jo desværre sådan ret brutalt, at vi går efter de bedste historier. Vi går ikke efter at tilfredsstille de medvirkende nødvendigvis 100%. Og sådan er journalistik jo. Det ene reality-program, skråstreg dokumentarprogram, ruller jo ind over skærmen efter det andet. Man kan følge De Unge Mødre og bartender i Sunny Beach og kendisser på slap line. Og der er jo en tendens til, at tingene skal blive mere og mere vilde og groteske. Hvor er den her genre på vej hen, som du ser det? Altså, De Unge Mødre er jo ikke med på den vogn som sådan. Det bliver jo ikke vildere og mere ekstrem som sådan, det, fordi vi arrangerer jo ingenting. Andre programmer, de dyrker jo nærmest det ekstreme, og hvor folk, altså, når folk er oppe at skænde, så skal de helst kylde noget efter hinanden eller true hinanden på livet. Jeg synes personligt, det er kun hvad jeg synes personligt, at det er en dårlig vej at gå. For jeg synes, det sender nogle helt forkerte signaler til den øvrige befolkning og dem, der sidder og ser dem. Altså noget som vold, det er i orden, og det at være i svin over for hinanden, det er også i orden. Jeg synes stadig, at vi skal have nogle værdier at holde os til, og det prøver vi, synes jeg også, at have i De Unge Mødre. Altså have nogle etiske værdier, som sender nogle signaler til seerne, hvor man viser nogle mennesker på en okay måde, en acceptabel måde. Jeg tror nok, der er en midtgrænse for reality-programmerne, og det kan man, har man også kunne se, at nogle af dem har faldende seertal. Man fandt også ud af, at man sendte Frederik Fetterlein i rundehyl i 3-4 udsendelser i forskellige reality-programmer, så faldt seertallene. Det tager jeg som et udtryk for, at folk er måske trætte af den genre. Og jeg synes også, at der er flere og flere
producenter og journalister, der prøver at gå andre veje og vise mere journalistik og mere reportage, og det synes jeg er rigtig glædeligt.